Velkommen til SD Kærsgaard. Du kender maskinen, du plejer at købe. Den gør måske arbejdet. Men hvad nu hvis jeg siger lavere driftsomkostninger, bedre komfort og mere kraft i en samlet løsning? Vores montører er specialister i at opbygge maskiner til netop jeres behov. Vi er landsdækkende og har over 30 udkørende servicebiler. Vi kan levere service hvor som helst. Der er ikke noget, der er vigtigere for os, end at holde jer kørende. Kontakt os i dag og mærk forskellen. Hej, jeg hedder Martin. Jeg arbejder her hos SD Kærsgaard som værksted. På værkstedet er den første del af processen, når vi har solgt en maskine til jer, at vi tager jer med ud og går en tur med maskinen og får en snak om diverse specialløsninger. Lys, lygter, skokasser, kompressorer med mere. Vi monterer alle anerkendte mærker inden for rotortip og skifte. Vi laver en del til nedbrydningsbranchen. Det er der, hvor det er vigtigt, at vi monterer trykkabiner og slanger ude på hurtigskifte osv. De bliver beskyttet godt og grundigt. Her i Norden der har vi lidt større krav til, hvad vi gerne vil have belysning på vores maskine, end de lande, hvor maskinerne rent faktisk bliver bygget. Derfor sætter vi ofte store lyspakker på, hvor vi både tilføjer flere lygter, men også mange gange udskifter de originale med nogle med noget mere power i. Vi glæder os til at se dig her i SD Kærsgaard Ringsted, når vi skal bygge din maskine.